dæmme til. Ja. Kom nu til. Kom igen. Kom nu. Godt, så lige komme op. Det er lige rundt. Så er det. Tak. Hvor lige mål laver han en vandret. Tøsæt. Skal lige ned og rette. 7. Ja, 6. Lige mål en vandret. Nå, okay, altså, hvordan? 2. Nu kører vi bare. Kør. Kom nu, mand. Kom nu. Godt kørt. Helt op, helt op. Kom op. Kom så. Kom så. Godt presset. Godt presset. Godt kørt det der. Hold på ud igen. Ja, kom op. Ja, det er det. Hvad? Ja, det kan man.